Selvom sommeren ikke er slut endnu, og bølgerne stadigvæk frister til en kølig dukkert, så er det fra nu af på eget ansvar at bade sikkert fra Ishøj Badestrand. Livredderperioden er slut for i år, og Trygfonden henter sine livreddertårne hjem. Hvor kommer I fra? I har hentet flere. Vi har været på Enø, og vi har været inde i Charlottenlund og Bellevue. Og ned på Fed Camping og hente og lidt flere steder. Og I har også været ude hos naboen Hundi for at hente et der. Og nu er det så gået ud over Ishøj. Kører I rundt og samler alle dem op? Ja, vi har en del af dem rundt i hele landet. I sætter dem op, men I piller dem også ned, og det gør I på Trygfonden? Lige præcis, ja. Jamen, I kommer jo vidt omkring, når I, sådan, I skal til Jylland her efter. Hvorhen? Jamen, så skal vi til Fredericia, og så til Rømme og Vejers, og så op langs vestkysten. Hvad hvis det er godt vejr? Går I så i vandet, selvom der ikke er livredder? Vi tager chancen. Siden 1998 har Trygfonden og Dansk Svømmeunion samarbejdet med kommunerne om at sætte fokus på badesikkerheden i Danmark. Målet er at nedbringe antallet af drukneulykker og gøre det mere trygt at færdes ved de danske badestrande. I 2012 udførte Trygfondens livreddere 36.214 indsatser, hvor de 24 betegnes som livreddende. Livredderne er nu væk fra stranden, men der findes stadig udstyr i klitterne, der kan redde mennesker i nød på havet, hvis det bliver brugt efter forskrifterne. I alt døde 1.273 personer i Danmark som følge af drukning i perioden 2001-2011. Så pas på, når du fremover smutter en tur i bølgerne på Ishøj Strand, for kun en tåbe frygter ikke havet.